Dag. Mit navn er Jakob Munk. Velkommen til et lille videoforedrag, der handler om en person, som jeg tror, du har hørt om før. Han hedder Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Han levede fra 1783 til 1872. Kan du godt lide Grundtvig? Ja, hvorfor ikke? Det kan jo alle danskere. Kan jeg godt lide Grundtvig? Nej, det må jeg være helt ærlig at sige. Det kan jeg ikke. Og jeg taler selvfølgelig ikke om Grundtvig personligt. Grundtvig som person kender jeg jo ikke. Ikke andet end fra historiebøgerne. Men jeg kender den kulturhistoriske virkning, som Grundtvig har haft på danskerismen, på den danske kultur og den danske mentalitet. Og ikke mindst på den danske politik i forhold til udlændinge. Den danske politik med at følge i halen på amerikanerne med bombetogter det ene og det andet og det tredje sted ude i verden, fordi man siger, man skal forsvare de danske værdier. Fordi man siger, man skal forsvare Danmark mod terrorismen. Jeg mener faktisk, at Grundtvig han er medansvarlig for den mentalitet, som er årsag til, at vi har terrorismen i Danmark. Og ikke kun i Danmark, men også i andre lande. Men Danmark er jo et af de lande, der er højst truet i henhold til politiets efterretningstjeneste. Derfor er Danmark på et forholdsvis højt trusselsniveau og beredskabsniveau for at undgå terrorisme, og det har vi været i en del år efterhånden, 10 år eller mere. Og hvad har det så med Grundtvig at gøre? Jo, Grundtvig han udviklede jo sin teologi på grundlag af det historiske nederlag, som Danmark havde fået i 1864 i kampen mod tyskerne. Danmark mistede de tyske provinser i det sydlige Jylland, og der kom en kæmpe krise i Danmark, fordi at man mente, at nu var Danmark blevet så småt, at det var jo et spørgsmål, om det overhovedet kunne betale sig at bevare en statsdannelse af den størrelse. Det valgte man så at gøre, på trods af, at både kongen og udenrigsministeren var meget, meget skeptiske overfor, om det var en god idé. Men man bevarede Danmark som en suveræn stat, det må man sige. En suveræn ministat på dengang 3 millioner mennesker, i dag på 5,5 millioner mennesker. Altså en stat, der er så lille, at den ikke engang kan fylde hovedstaden ud i de fleste større lande i Europa, for slet ikke at tale om verden som sådan. Men okay, danskerne vil gerne have en lille stat, og til gengæld så siger de, så må vi jo holde sammen med en stor stat, ligesom en lille hund gerne vil holde sammen med en stor hund, fordi så kan den store hund forsvare den lille hund. Engang forsøgte vi at holde sammen med franskmændene, så blev det tyskerne. Det var faktisk under Hitler, at Danmark mente, at man skulle være allieret med Tyskland og føre den samme politik som Tyskland for at være i ly af de kræfter, som Tyskland havde. Og i dag er det selvfølgelig USA, som man ligger i halen på, og derfor skal vi have jagerfly. Derfor skal vi skære ned på uddannelse og social velfærd for at få et vanvittigt hold jagerfly. Og alt sammen har du utrolig meget med Grundtvig at gøre. For det var Grundtvig, som gav danskerne tilliden tilbage til, at vi kunne godt være en selvstændig nation, fordi vi var faktisk helt fantastiske, når man så nærmere efter. Grundtvig, han mente jo, at Israel bestod af 12 stammer, altså det gamle, det førkristne Israel bestod af 12 stammer, som der jo også står i Toraen og Gamle Testamentet. Og den ene af de her stammer, den var udvandret til det nordlige Europa,
Det vil sige, at skandinaverne var efterkommere af den her stamme, som sandsynligvis var den samme stamme, som Jesus kom fra. Altså det danske kongehus er mere eller mindre familiært forbundet med Jesus Kristus, med Gud selv. Ja, det var Grundtvigs teologi, og den slags vanvittige tanker fik jo lov til at leve i en national romantik, hvor man forsøgte at idealisere alt, hvad der er dansk. Og den nationalromantik, det er den, som Dansk Folkeparti og desværre en hel del andre partier med Venstre og Socialdemokratiet i spidsen har ført videre. Den idé, at Danmark er verdens bedste til det ene og det andet. Vores demokrati er verdens bedste. Vores kultur er verdens bedste. Vi er verdens mest tolerante. Vi har verdens bedste velfærd. Vi har verdens bedste sygehuse. Vi har verdens bedste uddannelsessystem. Vi har verdens bedste det ene og det andet. Ja, en lille hund, den gør jo højt. Det ved vi godt. En stor hund gør ikke så højt. Danskerne er præget af den lidenhedsmentalitet, som de har haft og følt med god grund siden 1864, siden midten af 1900-tallet. Og det er den mentalitet, som Grundtvig står som eksponent for. Han forsøger at idealisere, romantisere og ligefrem guddommeliggøre den danske kultur, hvilket jo er direkte med til at retfærdiggøre, at danskerne skal forsøge at eksportere dansk tankegang, dansk syn på kvinder. Kvinder over hele verden, de skal leve ligesom de danske kvinder, med fri sex, fri abort. Ja, ja, det er virkelig frihed efter Venstres og Dansk Folkepartis mening. Jeg ved ikke, om Grundtvig mente det samme, men de bruger jo ham som begrundelse, den såkaldt danske folkekirke, som egentlig er en luthersk kirke i indhold til grundloven. Den bygger i dag hovedsageligt på Grundtvig. Og lad os ikke glemme, at Grundtvig tog jo et radikalt opgør med lutheranismen. Det var derfor, han havde prædikeforbud i en hel del år. Ikke måtte få lov til at tale til nogen menigheder, eller ikke være ansat som præst, simpelthen fordi, at hans teologi gjorde op med fundamentale grundtanker i den lutherske religion, som der jo står i grundloven i dag, at Danmark bygger på, og som allerede dengang det var indlysende, at Danmark skulle bygge på, fordi at den første grundlov jo blev vedtaget i Grundtvigs levetid. Ja, Grundtvig han siges at være en kristen forfatter, og det er han vel også. Men hans nationalromantik er dødsens farlig, for danskerne gør den kun ikke den store skade. Den gør kun danskerne mere komiske og lidt en lille smule dummere, mere naive, som folk, provincielle mennesker altid er, når de praler om en eller anden ligegyldige ting, de har ude i den provins, hvor de bor og tror, at alle mennesker i hele verden synes, det er fantastisk interessant. Men den her lille tosseanstalt, som Grundtvig var med til at starte, den er jo bevæbnet og ønsker at være bevæbnet med den mest avancerede militære teknologi, der findes. Og den ønsker at bruge den her teknologi til at dræbe med. Ikke til at forsvare Danmark med, for Danmark er der ingen, der truer. Der er ingen, der har planer om at invadere Danmark overhovedet ikke. Det skulle der lige være USA, men hvorfor skulle de jo invadere Danmark, når i forvejen de danske politikere, de simpelthen modtager ordre over for USA på, hvilken politik de skal føre, hvilken udenrigspolitik de skal føre. Og danskerne er jo ravende ligeglade øvrigt med den her udenrigspolitik, men de er ikke ligeglade med, at de skal betale regningen for et gigantisk oprustningsvanvid, som er blevet dikteret af den amerikanske præsident og af den amerikanske udenrigsministerium. Grundtvigs teologi er egentlig racistisk, for tanken om, at danskerne er bedre end alle andre, vi er verdens bedste, og det er jo derfor, alle muslimerne, alle nægerne osv., de skal smides ud,
Åh nej, undskyld, ikke nægerne, for de kommer jo fra USA. De skal ikke smides ud. Kun dem, der kommer fra Afrika, Mellemøsten, Asien osv. Amerikanere tør man ikke gøre noget ved. Men forbrydere, som kommer fra Asien, fra Indien, fra Rusland osv., de har fri gennemrejse i Danmark og kan uden problemer rejse videre til Storbritannien eller USA, hvor de sædvanligvis søger politisk asyl. Så Danmark er en lille nation, der render efter, virker som klakørnation for en større nation, som udøver nogle af de værste krigsforbrydelser, som historien har set over hele verden. Under dække af at ville eksportere demokrati og menneskeret. Er der nogen, der har ødelagt så meget demokrati og menneskeret som USA? Det tvivler jeg på. Det tvivler jeg på. Årsagen til, at vi har terrorisme, og hele verden hævder sig at være truet af terrorisme, det er jo fordi terrorister reagerer på, at deres hjemland er blevet ødelagt af bomber og maskinpistoler og våben, som de her såkaldte oprørere, som i virkeligheden er amerikansk betalte lejesoldater, de anvender. De bliver finansieret fra USA, kontrolleret fra USA, og de bliver selvfølgelig også støttet fra Danmark. Hvad skete i Libyen, som i dag er en ruinhob og et kaos? Hvad er sket i Irak? Hvad forsøger man at gøre i Syrien, indtil vi var så heldige, at russerne kom og greb ind og reddede den smule, der var tilbage af et organiseret regeringsapparat i Syrien. Men stadigvæk har de vestlige terrorgrupper frit spil, og de bliver stadigvæk finansieret fra USA. De bliver stadigvæk støttet af danskerne under dække af, at vi skal jo have Syrien opbygget efter danske forhold. Efter den demokratimodel, som de danske politikere kalder det. Jamen, der står ikke et ord om demokrati i den danske grundlov. Vi har et monarki herhjemme. Men ikke desto mindre vil danskerne gerne eksportere demokrati. Hvorfor mon? Fordi det, de har fået at vide fra deres store bror i på den anden side af Atlanten, hvor der har man jo et demokrati. Grundtvig er en person, der understøtter det mest modbydelige i den danske kultur. Det racistiske Dansk Folkeparti, hvis ledere er blevet dømt, selv i Danmark er de blevet dømt for racisme i hobetal, og som udøver en politik, der baserer sig på racistisk tankegang, nemlig at andre er ikke lige så meget værd, som vi er. Det parti er jo det åndeligt førende i det danske parlament. Så er det Venstre, der fører stort set den samme politik. Den eneste forskel er, at Dansk Folkeparti de hele tiden siger, men vi skal stramme lidt mere, end Venstre siger. Og så har vi Socialdemokratiet, som også fører stort set den samme politik. Lad være med at stemme til folketingsvalget. Du er til grin, for der er ikke nogen reel forskel mellem de partier, der sidder i Folketinget. De er klakører for en udenlandsk magt, men du skal ikke forvente, at de nogensinde vil blive arresteret og dømt for de krigsforbrydelser, som de er med til at udøve. De har lige vedtaget at sende militær til Syrien. Tror du, det er tilladt? Nej, det er det i hvert fald ikke. Danmark er ikke i krig med Syrien. Syrien er et medlem af FN. Det er en legitim nation, der har valgt sin regering ved det demokratiske valg. Sådan har det været i mange år i Syrien. Er ikke desto mindre vil danskerne gerne hjælpe USA med at ødelægge Syrien, fordi de gerne vil have, at der skal komme en ny regering, der kan virke som en slags amerikanske reklameagenter og israelske ambassadører i forhold til Syrien. Husk på, at Syrien er formelt stadigvæk i krig med Israel. Og Israel er jo en af de stærkeste venner, som den danske lilleputnation har. Bare læs i aviserne med hvor danskerne redde jøderne under 2. verdenskrig, og danskerne er så jødevenlige, at det næsten er helt utroligt. Jo, Danmark er en lilleputnation, som fører en uværdig, en umoralsk og modbydelig militaristisk politik,
som dræber og ødelægger andre nationer, som er med til at dræbe og ødelægge, selvfølgelig under ledelse af USA. Og NFS Grundtvig, han er det ideologiske materiale, som får danskerne til at mene, at de selv er bedre end alle andre. Den her national-racistiske religion, som danskernes flertal, jeg siger ikke alle danskerne, for der er der heldigvis en del, der er uenige, men det store flertal, de støtter jo den idiotiske og racistiske politik, som i sidste ende er med til at ødelægge Danmark selv. Den frihed, vi har haft i Danmark, er jo ved at forsvinde, fordi der skal være kontrol over alt, over internettet, over institutioner. Der står jo bevæbnet politi overalt her i København. Det gjorde der altså ikke for 10 eller 20 år siden. Så sikkerheden er blevet mindre i Danmark, i takt med, at vi har været ude og bekæmpe terrorister ude i de fremmede lande. Danmark fører en politik, der gør, at man må skamme sig over at være dansker, når man er ude i verden. Danmark er ikke en nation, som man respekterer. Der er kun to lande i tre, skal vi sige 2,5 land, der respekterer Danmark. Det ene land, det er USA, fordi Danmark fungerer som en underafdeling af det amerikanske militær. Det andet, det er Israel, som er så glad for, at danskerne altid støtter den ulovlige israelske besættelse af Golanhøjderne og af Gaza og af Vestbredden. Steder, som FN talrige gange har sagt, skal overgives til syrerne og til palæstinenserne. Men det er Israel, der fuldkommen ligeglad med, og derfor er danskerne også, de danske politikere altså, fuldkommen ligeglade med det. Ja, Grundtvig, han er det ideologiske kit, som ligger bag den ubegavede og særdeles skadelige politik, som er ført i Danmark siden Anders Fogh Rasmussen, løgneren og krigsforbryderen, var statsminister herhjemme i 10 år. Føj, siger jeg bare. Tak fordi du lyttede. Thank you.